velkommen til den her video, og mange gerne velkommen tilbage til min kanal. I dagens video skal vi lave et udsalgshaul. Jeg har selvfølgelig shoppet en masse igennem den her udsalgsperiode, og hvem jeg skal have udsalg, så tænkte, det kunne jeg godt tænke mig at dele med jer i dag. Og så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, inden jeg sådan der klæver for meget, fordi det gør jeg ret tit. Det første, jeg købte, er faktisk noget for rigtig lang tid siden. Det var faktisk sådan lige inden jul. Jeg valgte nemlig at købe en ekstra julegave til mig selv. Jeg var ret sikker på, at jeg måske ikke ville få det her julegave. Jeg valgte nemlig at købe Kat Von D's, hvad hedder det, Liquid Lipstick, Mini Liquid Lipstick Set. Som er det her set med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 af hendes liquid lipstick. Det her, det var faktisk også på udsalg, nemlig da jeg købte den, og derfor så valgte jeg at købe det til en julegave til mig selv, fordi jeg var sådan, jeg var ret sikker på, at jeg fik det, og jeg ville rigtig gerne have det. Du får små 8 prøver af hendes liquid lipstick, og to af dem er nogle limited edition, som de ikke er solgt af sagen. Det var også rigtig fedt. Der er en af dem, jeg har i forvejen, som er den, der hedder Mother. Ellers så har jeg nogle af de andre før, og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at den blå en, den har jeg været på udkig efter lang tid. Så yes, jeg er virkelig glad for det her, og det var super billigt, fordi det selvfølgelig var på tilbud. Og ja, jeg er mega glad. Fordi der var 20% på alle gaveæsker i Sephora den dag, så valgte jeg også at købe det her Kat Von D Favorite Lip and Liner Set. Og der får du hendes tattoo liner, en ekstra liquid lipstick og en lille mini lip stift. Og jeg havde ikke godt tænkt mig at prøve hendes eyeliner, det er det, der hedder. Fordi jeg er super dårlig til at lægge eyeliner, og det er faktisk også den, jeg på i dag. Jeg prøver mig lidt frem, jeg bliver lidt smule bedre, men ikke så god. Og ja, det var også bare fordi, det var mega billigt, og hun frister mig helt vildt meget hende der, og hun er rigtig god sælger. Så det valgte jeg at købe. Inde i magasin, der valgte jeg så at købe en MAC eyeliner. Og det er nemlig en blå eyeliner, som hedder Cool Jazz. Fordi jeg tænkte, jeg ville have en blå lip liner til den der blå læbeslip. Og MAC havde 20% den dag, jeg var derinde, så derfor så tænkte jeg, okay, jeg køber den bare. Inde i magasin også, der valgte jeg at bytte nogle julegaver, jeg har fået. Jeg fik noget Calvin Klein undertøj, hvis I kan se den video. It's link up there. Jeg valgte nemlig at bytte den til de her ægte, rigtige Calvin Klein trusser. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, men det er forkert. Ja, det gør det sgu da. Ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at jeg ikke et par, og jeg synes faktisk, det er sindssygt dyrt for et fucking lorte lort. Men et par trusser, jeg synes, det er rimelig pricey. Altså, så godt kan det fandme heller ikke være. Men jeg skulle fandme prøve det. Derinde, der valgte jeg også at købe tre par. Nu har jeg to par almindelige trusser fra Calvin Klein, fordi de har været tilbud med 50%. Jeg valgte en i mørke lilla, en i lyserød og en i lilla. Og det var sådan en lille, rigtig tynd, faktisk, g-streng. Så yes. Så mange af jer ved, så har jeg et samarbejde med Shein og Runway, og de har sendt mig to ting hver. Jeg er virkelig glad for den hjemmeside, jeg synes, det er super fedt at arbejde sammen med dem. Der valgte jeg også nogle udsatsting, og først og fremmest valgte jeg denne her Princess sweater. Så hvis I har set det på Instagram, så har jeg haft den på, og jeg elsker den her. Jeg elsker Disney, og jeg elsker alt, der har med Disney at gøre, så derfor var jeg nødt til at eje den her super blå. Virkelig, virkelig blød. Jeg vil sige, at jeg tog de smalle, fordi det er lidt smule større, end jeg er. Men man skal nok vælge en medium eller large, hvis man vil have den oversize, fordi den er overhovedet ikke sådan særlig oversize, så mere mega glad for den. Så valgte jeg den her rød, den er rød, ja, Mia. Bordeaux rød, ja, yeah, jumpsuit. Og den her, den kan ikke passe. Det er en one size, så jeg tænkte, det var sådan noget, alle kunne passe, og jeg er altså ikke særlig høj. Jeg er højst, eller mindst, eller jeg gør lidt forskel på de to. Jeg er nok omkring 1,67, og man kan altså se mine baller, når den er på. Så hvis du er under 1,64, så måske godt kunne passe den her. Så det er lidt surt, for jeg synes faktisk, den er super, super sød. Men ja, den ja, jeg kan ikke passe den. Og så valgte jeg også den her kjole, som er sådan rød, hvid, sort. Ja, ja. Og den sidder bare helt tight. Jeg synes, den er mega pæn, så tænkte jeg, den kunne jeg da godt fungere til et eller andet. Nu andet er jeg super glad for, som jeg faktisk skal på her i weekenden, da jeg skulle have digge-dagge. Det er nemlig den her sølv, sort buttstock. Ja, yeah, jeg elsker buttstocks. Og så er den bare på ryggen, hvilket jeg synes er mega pænt. Det eneste minus ved bare ting på ryggen, det er, enten skal du ikke have nogen BH på, eller så skal du finde et alternativ. Og jeg har aldrig tænkt at gå til en fest uden BH. Så og jeg synes, det er lidt underligt, fordi hvis jeg så går udenfor, så får jeg bare stive nipples, og så kan alle se det, og jeg ved ikke rigtig, om det er særlig frækt. Så yes, jeg må finde mig et alternativ, men jeg synes, den er mega pæn. Så gik jeg nemlig ind i H&M og fandt denne her klister-BH. Ja, den var ikke på tilbud, nej. Jeg valgte en A&B, fordi jeg ikke vildt store bryster. Jeg valgte også sort, fordi det tænker passer meget godt til selve boldstokken. Og jeg har aldrig i mit liv prøvet det her. Jeg synes, det er ret spændende. Jeg synes, det er sådan lidt fascinerende. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se, om det virker, fordi at, som sagt, så har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Inde i H&M, der købte jeg også den her drikkedunk-agtige, jeg ved ikke, hvad sådan en hedder. Men jeg har aldrig sådan forstået, hvordan jeg har kunnet leve uden sådan en. Fordi jeg er mega glad for den. Jeg synes, det er så underligt, men jeg føler virkelig, at jeg drikker mere vand af den. Og jeg ved ikke, om fordi det er en sjov måde at drikke vand på. Haha.
Sjovt. Hvis I følger mig på Instagram, så har I nok set... Ej, hvor klamt. Men så har I nok set, at jeg har sådan en her. Den ved jeg hvorfor, den minder mig helt meget om Snehvide. Og så fordi jeg er bleg. Så mangler jeg bare det sorte hår. Men jeg har den på lige i aften, fordi jeg synes, den var super cute. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal bruge den igen. Men ja, jeg synes bare, den var sød der. Så købte jeg også det her. Ja! Jeg står og tænker sådan lidt nu, hvorfor fanden har jeg købt den her? Hvornår skal jeg nogensinde få brugt det her? Jeg synes bare, det var vildt sjovt. Sådan... Ja. Og så tænker jeg sådan lidt, hvis jeg nu skulle til en fest, som, hvor man skulle være klædt ud, så ville den være god, men problemet er, hvis nogle fester, hvor man skal være klædt ud, eller piger, der ikke ved, hvad de skal være, de er altid katte. Og jeg gider ikke at være sådan lidt, der er altid en kat. Så lige nu ved jeg ikke, at det er, hvad jeg skal bruge dem til, men de var mega billige, så det var det bare, jeg købte dem. Så har jeg også købt to BH'er ind i H&M. Begge to på tilbud til 30 kroner. En sort og hvid, og en sådan, den er ikke hvid, den er mere sådan, den er heller ikke nude, den er sådan hvid nude blandet sammen. Så købte jeg også sådan et trepak her ind i H&M med tre små trouser. De er mega søde, der blunder og yells. Og ind i H&M der købte jeg også nogle sådan rigtige trusser. Ja, yeah, det skal der altså også til. Jeg kan meget godt lide sådan nogle hipsters lookalike. Så det sidste jeg købte i H&M. Jeg ved aldrig hvornår jeg skulle sådan en her på, fordi det samme med den her, du skal ikke have nogen BH på. Så enten skal du have bare patter, eller så bare bryster, Mia. Ellers så skal du sætte noget tape eller et eller andet på dine nipples, så de er altså lidt mere stive i løbet af. Fordi jeg tænker sådan lidt, at folk der har små bryster, de har vel også nogle gange lidt små nipples, og så stikker de ikke så meget ud, eller... Ja, det er bare too much information for mit eget liv, men jeg købte altså den her, og jeg ved, jeg synes, jeg skal nok få den til at prøves til noget. På et tidspunkt. Så har jeg også lavet et samarbejde igen med en hjemmeside, der hedder Junkyard. Jeg synes, det er en mega fed hjemmeside, og jeg er super glad, at de vil arbejde sammen med mig igen, fordi at, det er ligesom min stil, det de har derinde. Og først og fremmest så fik jeg den her bodystock, som er sort og rimelig gennemsigtig, hvilket kan være lidt godt, der kan være sådan lidt okay, too much. Men ja, jeg synes, den er mega sød, og den var mega billig. Alle de her ting, jeg har valgt, er ret billige, vil jeg selv mene. Det var så lidt sådan overpriced, og den er mega nice. Så har jeg også valgt den her, som faktisk er rimelig underlivet lige nu. Men det er bare et t-shirt, hvor den sådan går sådan ned i sådan nogle lille slet sådan nogle hugtænder. Men så er det sådan lidt sådan noget bar, og jeg elsker bare sådan lidt bar på ryggen. Det er fandme alt så meget frækt, synes jeg selv. Så den kan jeg vildt godt lide, og det var også virkelig billig og sort. That's my color. Så valgte jeg også den her sådan sweater. Jeg mangler vildt meget sådan bare nogle fede sweater, man lige kan smide over. Jeg synes, den er ret fed. Den har lidt det der street stil, jeg godt kan lide. Og jeg kender ikke rigtig mærket, men jeg tænkte, I like this one. Den var også rigtig fed med en skjorte indenunder, sådan som det lige kigge ned her. Så den her, den ved jeg, at jeg så nok skal få til at fungere på et eller andet. Så den er vi glad for. Så har jeg også den her kjole her, som ser meget stor ud lige nu. Jeg elsker virkelig sådan nogle kjoler. Du ligesom kan rive lidt i her, og så poser den lidt. Og den vil være så god til forår og sommer, og når man bare lige skal smutte på stranden. Og jeg er helt vild med den. Den sidder virkelig godt, og grå er bare en mega flot farve. Så den her, den kan jeg virkelig godt lide. Så har jeg også valgt den her playsuit. Hedder den nu det? Body? Nej. Jumpsuit hedder det. Meget, meget specielt mønster. Det minder mig rigtig meget om sådan noget græsk noget. Men jeg synes, den var virkelig fed, og den vil være så god også til forår eller sommer. Gul plejer aldrig rigtig at være mit farve, men jeg tænker, jeg synes, den var mega fed. Og den var helt så fed på modellen. Og hvis jeg nogensinde fik en lille smule farve til mig, så ville den også være super fed med lidt color to it. Så yes. Så fik jeg faktisk også en cap derindefra, som er fra Sweet Denim. Og ja, jeg har været længe. Jeg har 2-3 caps. Men det er som om de ikke sidder så godt på mig. Jeg ved ikke, jeg skal lige finde ud af, om det er mit ansigt, eller mit hoved, eller det er capsene. Så den her valgte jeg, fordi den var vildt billig, og jeg har ikke nogen hvid. Jeg har ikke nogen hvid, nej. Så den synes jeg er mega nice. Jeg glæder mig vildt meget til at skrive den på. For jeg er så akkad i dag. Så valgte jeg også sådan en her lille, jeg ved ikke om man kalder det en BH, eller man kalder det, jeg ved faktisk ikke, hvad du kalder det. Jeg synes, den er mega fed. Den er vist fra Junkyards eget mærke, vil jeg tro. Den var virkelig billig, og så tænkte jeg, den ville egentlig være meget pæn, sådan indenunder noget, der er gennemsigtigt, eller til sommer, hvis man skal løbe en tur. Og det er varmt udenfor, selvfølgelig. Men jeg synes, den var virkelig sød. Den er også rigtig, rigtig dejlig bare at rende rundt i herhjemme, sådan, hvis jeg ikke gider BH på, eller nogle gange ikke gider blues på, så bare den her på, og så bare dans en lille smule rundt, så den er jeg virkelig glad for den her. Den tror jeg får rigtig meget brug for. Eller benytte, den tror jeg kommer til at bruge rigtig meget. Jeg har virkelig, virkelig længe været udkig efter nogle fede sko. Jeg har faktisk anskaffet mig 4 sko det sidste stykke tid. Men først og fremmest så har jeg de her Nike sko inden for Junkyard, som jeg synes er vold fede. Det var faktisk min mor, der fandt dem, og så var sådan, ej, dem skal du da have. Så tænker jeg, ja, dem skal jeg da have. De har sådan lidt sådan et blobster print, hvilket jeg ikke lige havde set, men jeg synes, de er virkelig fede. Mega billige, og jeg var sådan lidt, hvis de ikke skrev til mig igen, så kunne jeg godt finde på at købe dem, fordi jeg synes, det er virkelig billigt for et par Nike sneaks. Det andet par sko, det er de her mega
fede blå sko. Hvis nogen af jer ved det og har set det, så ejer jeg en blå læderjakke, som går pissegodt til de her sko. De her sko er beskidte. Tror jeg kostede 199 kroner. What? Det er billigt. Hold kæft, hvor er jeg glad. Jeg synes, de er så fede. Mega fede blå farve og mega lækre, og jeg har haft dem på. Det er derfor, de er lidt smule beskidte. De er faktisk fra Junkyards eget mærke. Pisse fedt. Jeg er så glad for dem her. Faktisk den eneste ting, jeg er rigtig ked af det over, jeg bestilte og ikke nok og overhovedet aldrig mit liv kommer til at gå med. Det er den her skjorte, som jeg tænkte, den ville være rigtig fed, hvis du havde en sweater udover. Fordi der selvfølgelig er en krave, og fordi den er så lang. Problemet med den her, det er, at den er alt for stor. Den kan slet ikke gå. Jeg kan slet ikke bruge den og passe den. Og så er den meget, meget stiv i det, hvilket gør, at jeg bare ser meget større ud, end jeg er, og det ser ikke særlig pænt ud. Så jeg ved ikke lige helt til, hvad jeg gør med den, fordi jeg kom til at vaske den, fordi jeg håber lidt, det hjalp på størrelsen. Det gjorde så pænt meget, ikke? Men jeg vil ikke anbefale den her. Kom, hvis du godt kan lide meget stive skjorter. Det sidste for Jørgen, jeg er et par girlfriend jeans, kalder de dem. Det er de her sorte, som er højtallet, ripped jeans, som der er sådan nogle ripped her. Og så har den noget i bunden, hvor den ligesom går længere ned. Kan I se det? Jeg kan stilling. De sidder mega, mega godt, dem her, især på numsen. Og jeg er vildt, vildt glad for dem. Jeg har aldrig helt meget sådan nogle ret fede, mørke eller sorte jeans. Så de her, de er mega fede, og de var mega billige, så I like it. Så var jeg i Glitter her for nyligt, hvor at der var 70% inde på hovedbanegården. Og der kan vi først denne her lille sølvhaskade, hvor der er et M på. Og det er ægte sølv, og den gør også 50 kroner. Og jeg har længe været på at tænke mig sådan en med mit M, mit navn på, med mit forbogstav på. Så den har valgt jeg, fordi jeg vil helst have ægte sølv, fordi jeg får tit i bad med mine smykker. Selvom jeg tit også køber fake smykker, gør jeg rigtig tit. Men når det skal være sådan nogle statement, ved det? Nogle ting, jeg hele tiden har på, så skal det være ægte. Så valgte jeg også de her øreringe, som er fake. Yeah! Og dem synes jeg bare er virkelig fede. Det ville være sådan nogle øreringe, jeg havde på til en fest, eller nytårsaften. Der var pænt lang tid til nytårsaften, Mia. Men jeg synes, de er mega fede. Så fandt jeg et par Nike-sko til 30 kroner i min genbrug. Burde have skiftet snørebånd på dem, men det kan vi altså gøre på et andet tidspunkt. Jeg synes, de var mega fede, det her. Og de var mega billige. Lige en halv størrelse for små til 30 kroner. Så er det fint nok. Så pisse fedt. Og så fandt jeg også de her par sneaks. Som sagt, så følte jeg trængte til sneaks. Så fire par, det synes jeg var en rigtig... Det var ikke så meget overhovedet. Men det her, det er faktisk ikke noget specielt mærke, tror jeg kender det var sådan, ikke? Kostede også 30 kroner, og de er lige min størrelse, de her, de skal bare også skifte snørebånd. Den sidste ting, jeg købte igen på, som jeg var blown away over, det var en pande. Og jeg købte nemlig en pande igen på til 10 kroner. Jeg var totalt... 10 kroner. Jeg synes, det er virkelig billigt. Det er nok den billigste pande, jeg i mit liv nogensinde har set. Og den virker altså. Så valgte jeg faktisk at købe noget af en pige online, og hun solgte nemlig det her smukke billede med Roskilde Festival på. Og så nogle gange har jeg set, hvad jeg ønsker mig i julegave, så ønsker jeg mig det, hvor der står Amager på. Det fik jeg ikke, og det skal jeg have købt mig. Og så kunne jeg godt tænke mig, at de har med sådan en anden. Nu har jeg været på Roskilde, skal jeg det tredje år i år, og det kostede 100 kroner, hvilket var ret billigt. Det sidste jeg har købt. Jeg har også brugt rigtig meget her. Men det var, at jeg har købt Simone Wolfs Liquid Lipstick. De var nemlig på tilbud inde på den side, hvor de sælger dem. Du kan få to for 150 kroner med fragt, så jeg tænkte, nu skal jeg prøve dem. Og de ser nemlig sådan her ud. Jeg har faktisk den her på i dag. Jeg kan stadig finde ud af, hvor der står, hvad de hedder. Den ene hedder West Hollywood. Det er den, jeg tror, jeg har på. Men jeg synes faktisk, det er nogle mega flotte farver. De sidder sindssygt godt. Jeg er virkelig overrasket over dem, og jeg er mega glad for, at jeg fik fat i dem. Sådan skud ud til Simone. Det har fandme gjort godt. Okay. Det var alt, jeg har købt. Yes. Jeg håber sindssygt meget, at du lide den her video. Og husk lige at give et like, hvis I godt tænker flere hårdere. Eller I bare synes, jeg har været sindssygt akavet og underlig i den her video. Jeg ved ikke, hvad der sker for mig for tiden. Jeg håber, I har det mega meget så godt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.